Det er godt, Tony. Ja, det var så kampen mellem nummer 1 i verden og nummer 1 i Danmark. Og roligt. Og man må sige, at Tony spiller selvfølgelig ikke sin bedste kamp i dag. Og set ud fra det her, så er der selvfølgelig et lille skridt endnu. Men vi håber selvfølgelig, at Tony klør på, og så vi kan se ham oppe i nærheden af toppen igen. Jeg synes igen, vi skal sige tak til de 2 spillere. Og så her bagefter vil der være mulighed for lige at få taget nogle billeder sammen med Fodron og Tony, hvis man har lyst til det. Eller også få en autograf, hvis man skulle have lyst til det. Så det er bare at henvende jer til dem. Men jeg har lige sådan en lille buket her også. Jessica. We want to thank you for coming here. Thank you for borrowing your husband. Thank you.